Velkommen til dig, Thomas Olesen. Mange tak. Her i stolen. Det var dejligt, du kunne komme. Det glæder mig godt. Vi skal jo snakke lidt om det indendørsstævne, du skal til. Ja. Jeg har hørt, du har ufatteligt stort talent. Især inden for indendørs fodbold. Du har selvfølgelig også udendørs, men indendørs. Fortæl os lidt om det. Hvad er det, du kan, som de andre ikke kan? Jamen, altså nu er det jo mest ikke sådan for at spille det der fodbold, indendørs fodbold. Eller udendørs, skulle jeg nok bedre til at stå op på tribunen og så lokalisere, hvad det er, der sker. Men ja, det er nok det, jeg vil sige, at jeg er god til at finde hullerne inden for fodbold. Og det synes jeg, det er det, vi nyder godt af på min indendørshold med mine stærke spillere. Ja. Og jeg er ikke i tvivl, at vi kommer til at vinde jer. Du er måske mere en trænertype i virkeligheden. Ja, det vil jeg mene. Altså, det er klart, Martin Mos han er selvfølgelig ikke langt op til mig, men der er det jo et stykke vej for. Ja, så han nok. Ja, Martin Mos han er ikke helt på dit niveau. Nej. Men det er jo så også okay. Du forventer at blive i snareste fremtid at blive udskiftet med ham som Skyvens førsteholdtræner. Ja, men det er også bare lige det, at det skulle være synd for ham, hvis han skulle... Ja, hvis han skulle miste job og hus og hjem og alt det der. Det er præcis, så... Og kæresten måske også. Så vil jeg sådan set også sige, jeg går faktisk efter noget større end bare lige Skyvens første hold. Der er en landstræner på stå. Ja, det er nemlig. Den er jo ledig nu, så den har jeg snakket lidt om med min kontakt og sådan noget. Ja, din manager. Ja, jeg skal også... Hvem er det nu, din manager? Det kan jeg desværre ikke afsløre. Du kan ikke afsløre det? Det kan jeg ikke. Jeg har hørt noget om... Nå, nej, det er de rygter, det kan vi ikke forklare. Nej, jeg afviser alt om, så rammer rigtigt eller forkert. Ja, det er klart. Du er professionel, Thomas O. Du er klar til det her A-trænerlandshold. Ja, det tror jeg hurtigt, det vil vise sig i aften, når vi kommer derfra med en sejr og målscore på 10+. At du er klar. Hvad er det, du kan som træner? Du har det her overblik, snakker du om. Ja. Hvad med gejsten? Er det noget, det er også der, jeg mener, jeg er rimelig god til at få mine spillere op og køre, og skabe en rigtig intensitet, der skal til. Du inspirerer dit hold? Ja, det vil jeg mene. Fordi jeg selv går så meget ind i det, så smitter det af på de andre, det vil jeg mene. Tak for interviewet, Thomas Olesen. Jeg har igen, efter en kort reklamepause, så er vi tilbage her på Sky News, og vi har igen Thomas Olesen med, hvor han skal fortælle lidt om sin rolle i det her juleshow. Ja. Og hvad er det, går ud på, Thomas? Ja, jeg er jo lyd- og lysmand, sammen med resten af crewet, Gustav blandt andet. Det er Gustav og jeg, der sidder og styrer lyden til mikrofonen, og hvordan det skal fungere med elgitar, bas og musik, når der skal sådan noget ind over. Det lyder som om, I arbejder hårdt. I har meget at se til. Nej, det har vi egentlig ikke. Vi må ikke rigtig lave noget for skuespillerne derinde. Lærerne, de er ikke så glade for os. De synes, vi larmer lidt meget, når vi stiller mikrofoner. Men så er det jo, vi siger sådan til dem, at vi gør jo faktisk noget for dem. Altså, ja, det er klart. Men ja, vi laver sgu ikke rigtig noget. Der bliver drukket en del kaffe, og så spiller noget Football Manager, og ja, ellers sidder vi sgu bare nosser i en. I sidder nosser i en? Ja, det vil jeg mene. Ja, det er ikke godt. Hvad med jeres... Der har været sådan en meget ophypet stemning omkring de her lyse lyd fra Martin Holmgaards side. Ja. Han har sagt, at det var så glamourøst og sådan noget. I virkeligheden, er det så... Jeg tror, det vi har brug for noget insiderviden her, Thomas. Jeg tror, det var lidt mere for, at der faktisk var nogen, der gad arbejde sammen med Martin. For han var lidt nervøs for, om der overhovedet var nogen, der ville vælge. Så han prøvede simpelthen, det er ikke som Martin han sagde. Jo, det er vældig fedt nok, og vi har en stor rolle i showet, men... Jeg tror, han pynter lidt på det, hvad jeg mener. Det er der ingen tvivl om. Føler du dig snydt? Nej, jeg er ganske tilfreds. Altså, som sagt, vi sidder bare også og spiller lidt Football Manager og drikker noget kaffe, te, soda, hvad man nu har lyst til. Så. Ja, det lyder hyggeligt. Jeg har hørt noget om, I har en mikrofon, der er Guds stemme. Ja, Guds stemme. Den har jeg vist også været ude at kigge på. Det er faktisk Gustav, der styrer den, fordi han har sådan en dejlig stemme også. Og de fleste har respekt for Gustav Tange, så der skulle ikke så meget komme efter. Når Gustav han snakker, så holder man kæft. Så det går nok. Gustavs stemme, det er vores stemme ud til skuespillerne, når de bliver for meget. Så Gustav repræsenterer ligesom jeg hos Lyd og Lys? Ja, det vil jeg mene, når Martin Holmgaard han ikke lige er der til at sende streg, men det er sjældent. Han er tit ude sammen med hans håndboldspillere. De er jo lige rykket op i liga, så vi skal de er ude og drikke champagne. Vi har også lige haft et interview med 2 landsholdsspillere. Nu venter vi kun med en, så det er jo ikke noget parallelt. Nej, det er rigtigt. Du kunne have gjort det bedre, hvis du var inde som træner end Martin Holmgaard. Ja, Martin Holmgaard, jeg synes, han viser sig ikke så meget ind på banen. Det er ikke så meget, man lægger mærke til ham. Han råber sjældent, synes jeg. Det er sjældent, man kan høre ham. Ja. Tak for interviewet, Thomas. Det var så lidt.